rundt omkring på de forskellige pladser, så sad man, så man og sang fædrelandssange, ikke? Og for at gøre det helt færdigt med de der ting, som vi, den passive modstand, der var faktisk, det var altså, at man gik ned og købte sig en kongenål, Christian 10, og så gik man med den på, og så var ligesom, man havde markeret sig selv, men vi mente, det ikke var nok. Så vi gik så i gang, og allerede i 42, i april 42, så kom det første rigtig store illegale blad frem til Danmark Folk, og et par måneder efter kom Frit Danmark, og det blev mine opgaver i 42. I 1943, så startede sabotage. Det starter faktisk i slutningen af 42, men vi havde ikke nogen rigtig anden næst tændstikker til at bruge til at kæmpe mod tyskerne. Vi gjorde det dengang, at vi gik til værgemøder, det vil sige, når nazisterne havde værgemøder, så stillede vi op, og så kom vi så i klammeri med de der nazitilhængere, ikke? Og det var jo lidt af et problem for mig, for allerede i, jeg var lige fyldt 18 år, går hjem, og så er det værgemøde, så kommer jeg i klammeri med nogle nazitilhængere, og jeg skulle ikke klar over, at en har været civil betjent, så ham fik jeg så hugget nogle over nakken, og det skal man altså ikke gøre. Så det opdagede jeg først, når var galt, så jeg tog ikke gå hjem. Hvor kom jeg hen af 1941? Der er ingen sted at gå hen, der er ikke nogen illegale, der var ingen, der ville huse en dengang. Så jeg kommer først i om morgenen, der er politiet siddet hele natten, og næste dag så fandt de mig, og så blev jeg så arresteret og kom i spjælde i 3 uger. Og der lærte jeg også noget inden, for det første kunne jeg se, hvad der skete rundt omkring. For eksempel garderne, hvis ikke de hit på en tysk officer, så fik de 8 dage i spjælde. Og sådan en fængselsvæg, den er jo krydset af med, hvis man sidder 21 dage, så krydser man hver dag, man har set der, ikke? Og de her soldater, de havde sat navn og nummer på. Så det er ligesom animerer mig til, at der er sgu noget at gøre ved det, ikke? I 42 kom jeg så rigtig ind i Ligal Blade. Så var det min opgave. For det første skulle vi lave den. Vi havde jo en skrivemaskine, og vi havde en duplikator, og så skulle de bare laves og deles ud. Det var et lidt vanskeligt arbejde, og også noget, hvor man skulle lave. Ja, man skulle rundt på fabrikkerne, man kom i kontakt med en masse mennesker, man vidste jo ikke, hvad det var for, hvad de indeholdt de forskellige. Så det synes jeg var ret farligt. Men jeg slap i hvert fald godt om igennem det. De sabotage, vi havde, de startede først i slutningen af 42. Og i 43 tog det rigtig godt fat. Den 29. august indeholdt 43, der havde det taget så meget fat, så der var folkestrækker. Og regeringen måtte så gå af, og militæret blev forbudt. Og blev interneret, og nogen tog til Sverige, og nogen blev illegale rundt omkring. Der blev vi sådan set først anerkendt. Efter 29. august, der var man et eller andet og var modstandsmand. Så havde man godkendelsen fra England og alle vejen. Der havde vi Christmas Møller siden over. Og hele 43 går jo med masser af sabotage. Tyskerne, de er jo på tilbage på alle fronter. Og i september morgen, så bliver de nu mere nervøs, tyskerne. Den 19. september, der tager de politiet. Der var 10.000 betjent i Danmark, som alle sammen havde en pistol. Det blev lige pludselig bange for os. Så de sidste halve år var det ligesom lidt nemmere, for der var ikke så mange. Stikkerne havde vi sådan ligesom mere kontrol over. Dem havde vi sådan set. Nogle blev likvideret, og nogle gik under jorden. Her i selve Ishøj havde vi en, som jeg var med ude og skulle ekspedere, en overlever. Og i Ishøj havde vi af ting og sager, havde vi faktisk det mest, vi havde, det var den her barak. Tyskerne havde en barak stående op på hjørnet af Ishøj Stationsvej og Køge Landvej, Tostrup Køge Landvej. Og den skulle vi så sabotere, vi blev skidt på at sabotere den. Men skulle lige finde ud af, hvordan den var indeholdt. Så vi havde en torslunder, som handlede i Tostrup på sin købmand, og købmanden havde leverancen. Så fik han lov til nogle varer, men han sagde, jeg kan godt tage varer, men jeg skal forbi alligevel. Det viste sig, så kunne vi altså ikke sprænge den lum. Der var besat med bare håndgranater, 3-4 mand med maskinpistoler. Der var projektøren til alle sider, så vi kunne slet ikke komme til den. Så må vi så ud og fjerne det på en anden måde, så fjernede vi alle deres ledninger, og det røg vi ud flere gange i døgnet. Så her i Tranekilde har jeg været med at fyre en hel mark af for at fjerne det der telefon. Det røg luftledninger. Så den 3. november i 1944. Det er en meget stor dag. Mærkedag. Alle har sin mærkedag. Alle modstandsfolk har en mærkedag. Det er den, vi
tænker mest på, der kommer i Birkedal til Torslund og skal hente en af Kaj, Vestes Kaj. Det var en fra den gruppe, jeg sad i. Og vi har mødet aften i forvejen. Og da Kaj heldigvis ikke var hjemme, så slap vi alle sammen fri. Den aften havde der sendt en mand ind på et værtshus ind i Istegade, en af Baron Lærkes kale, og fortalte, at han kendte godt modstandsmanden ud i Torslunde. Og der havde set sådan en stikker, så kom de ind og hentede ham, og så kørte de til Torslunde. Og der skød de altså Karl, det var ham, der boede i huset, Bornholmer Karl. Vi stak her om natten, vi drukne alle vores papirer, og vi drukne vores skrivemaskine, og så blev kasser nede i engen, op på Bentostan, og så gik vi altså under jorden, og kom ikke frem mere før den 5. maj i 45. I 44, umiddelbart efter, den 3. november 44, jeg arbejder jo. Den fabrik, jeg kom til at arbejde på i Glostrup, det var en keramikfabrik, hvor der gik en betjent, som også var illegal, og jeg. I morgen vi kom og lukkede døren op, så stod Hipperfolk. Hipperfolk, det var det politi, dansk, det var politiet. Efter politiet var taget i Danmark, havde de deres eget sorte politi, alle landsforrædere, som tyskerne brugte. Og der tror jeg nok, sveden sprang frem på panden, for det jeg siger så til, han hed Bille. Så siger jeg, er det dig, eller mig, det henter? Så viste det sig, det var ham, vi arbejder for. De kom for at hente ham og hente til hjemme, så de fandt nogle våben der. Og så kendte de ham betjenten. Så siger de til ham, hvad med dig, Bille, hvad går du og laver? Du er fast over dit arbejde. Ja, ja, det er jo ikke noget. Der var meget de modstand for, at de politibetjente, de gik bare i dækning og gemte sig hjemme, ikke? Og så gik jeg selvfølgelig ned på min arbejdsplads og kravlede ud af det første bedste vindue, så var jeg væk derfra. Det var jo svært, fordi man skulle i hvert fald, vi skulle tjene vores penge jo, og der var nok, der var under jorden der, der ikke kunne tjene nogen. Men nu er vi så henne i 45, og det sidste par måneder, der kom vi lykkeligt igennem, på grund af, at vi optog ikke flere modstandsfolk. Vi var ved at optage en, der viste sig bag, der var stikker. Så den 5. maj, 4. maj om aftenen, der var jeg i Roskilde, sad op på et restaurant op sammen med 3-4 modstandsfolk, og vi skulle lave en aktion, og så klokken var godt 8, så hører vi frihedsbudskab, ikke? Så tog vi vores cykler og cykler hjem, og så cyklede vi til Torslunde, og det var det første gang, vi kom til Torslunde efter den 3. november 44. Så gik vi altså ud og arresterede. Den 5. maj om morgenen startede ud og arresterede for. Og 2 dage efter slutter min aktion, for så vil jeg ikke være med mere. Ja. Når du er færdig med at fortælle, så bare sæt brillerne op. Det synes jeg, jeg er nu. Ikke? Jeg er nået til 5. maj, ikke? Kan du så ikke lige sige, kan du ikke lige hurtigt få en lille bit slutning? Man kan godt, vi har nogle tal på, så ingen andre har. Det er nok for meget. Du er nok kun lige efter, at I kan begynde at spørge dig. Du kan sige for eksempel, så har du også været i gang i 5 år eller et eller andet. Nå ja. Så kan du sige, ja, så var jeg for eksempel, der var jeg i gang i 5 år. Og sådan skulle du. Du kan bare fortælle videre på det, du var ved at fortælle. Jeg er klar til at... Da vi er nået den 5. maj, og vi har stedet 2 dage i træk, så synes jeg, min tid var forbi. Jeg havde trods alt været med lige fra starten af, mange kom først med i 45, de fleste kom med i slutningen af 44,
Så jeg synes, min tid var forbi, så jeg gik ud. Jeg skulle altså fortsætte, og så gik jeg så ud i, det, i et liv, et helt andet liv, som, som er en lang historie, ikke? Som kan, som kan holde en hel aften. Tak. Ja, nu er jeg, vi har alle sammen, der også en dig, vi har tre slags, ikke? Mm. Ja. Ja, men vi også skal skrive det, det der med illegale, altså, hvad betyder det egentlig illegale? Ja, det finder vi ud af, og måske jeg tør at spørge aktie. Ja, det er ikke rigtigt. Nå, det er jo dig, der er det er guldpæk. Det er først. Bare, bare for det passer ikke rigtig nogen steder, vel? Hvis man skulle spørge, hvordan blev du frihedskæmper, hvorfor? Det er sådan set, det skulle sådan, det er det femte spørgsmål. Det skulle hedde nummer 1, hvis det var rigtigt, ikke? Og hvad var grunden til at blive frihedskæmper? Det er nummer 2. Ja, det hvordan det var at være? Ja, så det er rettet, det kan jeg godt starte på så. Sådan, vi skal lige rette det. Men det behøver, det har jeg sådan, ja ja. Det hedder nummer 1, de to der, ikke? Ja, det er det godt, skulle det. Det har jeg sådan set fortalt om, ikke? Jo, men det er bare spørgsmål, ja. Ja, ja. Det hedder 1, ikke? Det er et spørgsmål 1, ikke? Du kan også spørge 2, kan du godt spørge 2, det har jeg altså, det kan jeg bare sige nej til. Det har jeg ikke, det kan jeg sige nej til, ikke? Og det andet, det kan jeg godt sige, ja, det kan altså, 3 kan du godt, 2 kan du godt tage, ikke? Du må godt nævne, når vi spørger om noget, så må du godt komme med en bare lige klar. Ja, det gør jeg nemlig også, ikke? Ja, og nummer 3 kan du også spørge om, ikke? Og nummer 4 kan der være lige meget med, ikke? Kan du sige det? Nu har vi 1, 2 og 3. Ja. Vi stopper nummer 4. Og 5 har vi. 5 og 6, det er et spørgsmål. Ja. Ikke? Det, det er spørge. Det, jeg starter med at spørge. Ja, det kan spørge begge spørgsmål på en gang, ikke? Ja. Og det her, så kan du tage, så går vi tilbage til 2'eren, ikke? 3'eren, så 7'eren. Hvordan er det at være fanget inden for Danmarks grænser? Ja, det var lige det. Det kan vi også godt. Det kan jeg bare svare godt og godt på. Hvordan skaffe våben? Det kan jeg svare på. Hvad saboterer? Hvad saboterer I så? Og hvad vil de hjælpe? Det kan jeg også godt spørge på, ikke? Nummer 11 kan jeg også spørge. Det kan, 12 kan du også spørge. Er du med? Ja. I har altså, altså 1'eren, det er 5 og 6. Så tager du 2 og 3. Og så 7. Ja. Så jeg starter med 5 og 6. Ja, ja. Så går jeg op på 2, så er 3, og så 7. Ja, 7 og så 8, ikke? Ja, vi stopper med 7. Nå, det vil sige... Altså, der tager vi lige en pause. Okay. Ja, ja. Det vil sige, at vi sagde 5 og 6, det er nummer 1, ikke? Ja. Og så 2, 3, og så 7, ikke? Ja. Okay. Ja, når du gør sådan, ikke? Altså, er det sådan, du gør? Ja. Når du skal starte, så gør jeg bare sådan. Ja, det er et andet, der starter, ikke? Jeg ved nok. Hvorfor jeg blev frihedskæmper? Det var fordi, at jeg synes, det var en pligt, man havde til at gå ind i modstandskampen. Jeg synes ikke, at man skulle bare sidde hjemme med hænderne i skødet, og så der 0 og 5 være lige. Jeg synes, der skulle kamp til, og der skulle modstand til. Og jeg gik allerede ind på dengang, at vi skulle have norske tilstande i Danmark, hvor man markerede sig over for tyskerne. Ja, hvordan var det så, du blev frihedskæmper? Altså, hvordan blev det? Ja, blev det? Ja. Jeg blev det på den måde, at jeg kom ind i DKP, og der blev jeg så organiseret ind i bladgruppen, og så skulle jeg lave det forfaldende sabotørarbejde, der var her i omegnen. Det var sådan til min opgave. Okay, så må jeg også spørge dig om en anden ting. Har du egentlig nogensinde set dine venner eller bekendte blive skudt eller dræbt? Nej, vi har været heldige i min gruppe.
Vi kom helskinde ud alle sammen. Vi havde kun én i gruppen, som måtte flygte og komme til Sverige og komme hjem som brigadesoldat i 1945. Har du så været tæt på at blive fanget af de tyske tropper? Ja, jeg havde været i Roskilde på aktionen en nat, og på vej hjem, der var udgangsforbud, der må ikke færdes nogen uge efter mørkets frembrud. Cyklede vi fra Roskilde til Toskrum, og så sker der bare det, at de havde nogle cykelpatruljer ude. Og så er jeg lige ved at cykle ind sådan en. Det var mørkt, men jeg ser nogle få meter, så må jeg løfte cyklen, og så bære den ind over marken. Der løb sveden ned og ryggen på mig. Har du nogensinde været i en rigtig, rigtig stor kvinde? Ja, det er ham, du skal starte. Han bestemmer her. Okay, er du klar? Hvordan var følelsen at være fanget inden for Danmarks grænser? Det var forfærdeligt, for det var ligesom at være flygtning i sit eget land. Og det gik mig meget på, så allerede i juni 45, der søgte jeg og fik søfart på, så blev jeg ude at sejle. Men det blev aldrig til noget. Hvordan skabte I våben, for eksempel pistoler? Ja, den første pistol, jeg fik, det var, vi kunne afhænge nogle sabotagevagter, og holde dem op med en pibe. Og de var så meget nervøse, de var lidt bange. Det var allerede i 1942. Vi var meget bange allerede dengang, så vi sagde til vagter, så vi holdt op med en pibe, og så tog vi hans pistol, og så havde vi lige hans pistol, ikke? Men min, der var så lille, så vi måtte så gå ud og lave en anden aktion, hvor jeg kunne få en større. Så fik jeg sådan en flot trunderevolver. Den sidste revolver fik jeg i 1944, fordi der var en kammerat, som var ude i stikkerlikvidering, som blev såret i hånden, så fik jeg hans sugemaskinepistol. Det var mit våben. Når I saboterede ting, hvad saboterede I? Alt, hvad der kunne gavne tyskerne, blev saboteret, så vidt uden man kunne, uden at skade. Det var meget vigtigt, altså ikke man ødelagde noget for det danske samfund, fordi vi hele tiden skulle regne med, at det var arbejdspladser, vi ødelagde også. Så blev kun ødelagt noget, som at det var meget, meget nødvendigt af hensyn til. Og så, det var et brik i krigen også, at vi kunne stoppe nogle produktion på tyskerne. Er du nogensinde blevet skudt på, eller sådan noget? Ja, jeg har engang været ude i en likvidering, hvor vi kom i ildkamp med en. Og det var sgu en mærkelig følelse. Den patron, han blev skudt med, den har vi liggende her i, ikke i arkivet, ligger også en kammerat, ikke? Han blev såret, men vi lå i ildkamp med ham. Det var lidt mærkeligt. Han havde bedre våben, vi havde. Da du var fredskæmper, sammen med andre fredskæmpere, for eksempel i grupper? Ja, vi havde sådan en faste grupper, ikke for store grupper. Der er en gruppe på fire mand, som hørte til, som havde delt op med Tordund, Ishøj, Greve og alt det omvandet, ikke? Vi var sammen og holdt altid sammen. Hvad betyder illegal? Illegal, det betyder, at man er sat sig uden for samfundet. Ingen ved, hvad man laver, ingen ved, hvad man gør. Det er ganske enkelt, altså man har sat sig helt udenfor. Der er ikke nogen, der ved noget om en mere. Skal jeg så sige, at hvad skal jeg sige, at du er alt, hvad vi har? Det er alt, hvad vi har. For i dag. For denne gang. Det er alt, hvad vi havde for denne gang. Skal jeg ikke slutte? Jo, jo. Jeg er meget glad for, da vi den 5. maj gik hjem i 1945, blev vi enige om, at de skulle ikke blive gemt. Alle vores kammerater, der faldt under krigen, som blev skadet og sad i koncentrationslejr, og vi gik ud med det for øje, at de skulle aldrig blive glemt. Og jeg er glad for, at de unge mennesker... Ja, det siger du bare, ikke? Ja, vi er glad. Jeg skal lige tænde det. Nå, er ikke tændt nu, Per? Hvis stopper lige en gang, så kunne det også godt sige, at de unge mennesker er meget velkommen hoppe en anden gang. Også andre af jeres kammerater, ikke? Okay, er du klar? Ja, jeg er glad for, at de unge mennesker interesserer sig for de fem forbandede år. Og jeg håber også, at der kommer op i arkivet, der kommer flere og flere og ser vores udstilling. Den 5. maj, da vi gik hjem, blev vi enige om, at de skulle aldrig blive glemt. Så
derfor er vi meget glade for, at man så mange år efter interesserer sig folk, specielt de unge mennesker, for det vi selv var unge mennesker dengang. Alle de kammerater, der faldt i kampen, der faldt i koncentrationslejr og lignende, de skal aldrig blive glemt. Det er vores formål, så længe vi går på jorden. Tak. Hej, Lars.